IWC, de er, som man kan se, helt, man kan sige, forandret i dag her. Anledningen er det årlige event, som eleverne, de er primus motor, de er dem, der laver det. Men der er noget særligt ved eventen i år. Hvad er det? Jamen, det er det sidste event, vi har her på HG. Fordi at vores skolereformen, eller HG-reformen, den bliver lavet om, så det kun kommer til at vare et år. Og så har vi simpelthen ikke tid til at have de her temauger, hvor vi bruger en uge på at fordybe os i én ting. Hvad betyder det for jer som elever, at I ikke får den forandring, som det er her? Altså, nu er jeg jo færdig her til sommer, men jeg ved, at det gør rigtig meget for ens motivation at have sådan en temauge, hvor man fordyber sig, og man har det gruppearbejde, i stedet for, at det bare er skoletimer, og man sidder på sin flade hele dagen. Hvor stor en udfordring er det så for jer? Når jeg taler på for butikkernes vegne, så har de jo kun en uge til at opføre de her butikker og caféer, hvor de har ikke noget budget overhovedet. De skal skaffe sponsorer, og de skal have så mange varer ind som overhovedet muligt, have styr på designet og have styr på alt, sådan så det er klar til åbningsdagen, som jo så er i dag. Så det er lidt presset for nogen. Ja, for det er jo, man kan egentlig sige, at det er ud over en helt normal skoledag her i Offer, jo en rigtig, rigtig mange timer. Er det det værd? Det er det i hvert fald. Det er det. Det er en super hyggelig dag, og dagen den flyver afsted. Der er så mange ting. Der er konkurrencer ved næsten alle stande, og der er modeshow her om kl. 12, 15 og kl. 18. Og jamen, dagen flyver afsted. Temaet i år, jeg kan jo se, I har en banner der står Peace, og så fra 50'erne. Ja. Hvordan er det kommet i stand? Har du nogen anelse om det? Faktisk ikke. Alle de år, som jeg har kunne huske, at de har lavet det her, der har det faktisk altid været om tidens tendenser. Altid igennem tiden, hvad der er sket. Og nu kan vi se, at hårmodeller eller hårmode igennem tiden og de forskellige ting, det har altid været om tidens tendenser, af hvad jeg kan huske. Så skal I jo som elev, I skal jo sætte jer tilbage i tiden og før jeres egen tid her, og hvordan har det egentlig været? Jamen, det er jo lidt sjovt, ikke? At man kan sidde og læse om en hel masse ting, og de fleste ting, som man finder på Google og de forskellige steder, det vidste man jo ikke engang. Man lærer jo noget, selvom at det er lidt sjovt, det her. Så det er læring med sjov. Hvordan er det så lige pludselig at skal sætte sig ind i det, fordi I skal jo til at omstille jer hovedet og hjernen, den skal jo til at lige pludselig at tænke i helt andre baner, end det I er normalt vant til her. Hvordan har det så været for dig? Jamen, jeg synes jo, det her er sjovt. Jeg kan godt lide at fordybe mig i et område. Og her, hvor jeg sidder på reklamebureauet, jamen, der har vi ordnet alle de ting for butikker og caféer, Med tilbud og med banner og med de fleste grafiske ting, som de har over. Så ja. Nu står jeg foran med frisører og hårde mod gennem tiden her. Og har I så haft en damefrisør til at hjælpe med at sige, jamen, sådan så du i dengang, eller hvordan? For at være ærlig, så tror jeg, at jeg gætter på, at det er piger, der har med hår at gøre. Jeg tror, pigerne her, de har været en tur på nettet. Og tjekke hårmode igennem, og finde en masse billeder, og læse om de forskellige moder, og jamen, jeg tror, det er det, der er sket. Og så kan jeg se, at de har haft pinkhunter indover. Jeg tror, det er der, de har hovederne fra. Så der har været professionel hjælp her. Hvad så er de andre forretninger? Fordi der er jo mange forskellige. Nu kan jeg se bagved, der kan Café River, jam, som jeg kan læse her, Café Downtown, og det er dagligstue, og ja, det er næsten alt, hvad hjertet det begærer her. Og har du nogen fornemmelse om, hvordan de forskellige elever, de har været ude og søge det? Er det også Google? Nej, altså butikkerne, der ved jeg, at der er rigtig mange af eleverne, der har haft travlt til for at få sponsor og få varerne ind i tide. Så altså, det er det, de har kæmpet med. Og så har de selvfølgelig haft nogle dekoratører til at stå for butikkens udseende, så de ikke skulle stå med det hele overhovedet. Så det,
jeg ved, at de har haft travlt. Så tænker jeg på budgettet. Starte I med nul i budget her, og så har du arbejdet det og fået sponsorer med på det? Ja, altså vi havde intet budget til at starte med. Og så handler det bare om at få en masse sponsorer og en masse varer. Og så de penge, vi tjener ind i dag, det går til vores afslutningsfest. Også på andet års, hvor vi skal have gala her i slutningen af det her semester. Så der er en guldrod. Ja, vi får en god fest ud af det. En af dem, der har foden på pulsen, eller hvordan skal man snart udtrykke det, det er dig, Tine. Hvordan er det at være sammen med de unge og lave sådan et event, som I har gjort her? Jamen, det er jo fantastisk. Man ser dem arbejde på en helt anden måde, end man gør til daglig, hvor de sidder meget stille og skal lytte og skrive og være på og teori og alt muligt. Men her, der skal de bruge alt, de har lært i dagligdagen. Det skal de bruge her nu også. Det er fantastisk at se. Prøv at se en stemning, der er her. Det er lækkert. Det er den bedste tid på året, når vi har det her temaprojekt. Nu er skolereformen, den er lavet om. Og det betyder, at det er den sidste event, der kommer, hvor eleverne de kan rigtig kan komme til at udfolde sig og deres kreative evner her. Har det noget betydning fremover? Nej, det har det ikke, fordi et nye, der kommer bare noget nyt form, for der kommer ikke sådan et temaprojekt, som vi har gang i nu, men der kommer noget nyt, og det er vi ved at udarbejde, så der skal nok komme noget nyt, hvor det skaber lige så meget liv her på skolen. Nu siger jo, at ved udarbejdet, kan du røbe lidt af det, som det eventuelt vil komme til næste år? Nej, der vil jeg invitere dig, så kan du komme og se det. Det vil næsten være søndag at tage kardinet væk allerede. Så, men det er noget, vi er nemlig, det er i gang med at blive udarbejdet, så jeg kan faktisk ikke udtale mig så meget om det endnu. Fordi det er på tegnebrættet, det er ikke helt færdigt. Så tænker jeg på jer som underviser, fordi du er ikke alene om som underviser her. I er jo flere om at tilrettelægge det her. Hvor meget indflydelse har I på det? Vi har rigtig meget indflydelse, det har det. Det er helt klart 80% af os undervisere og 20% eleverne, forstående på den måde, vi er også ude og høre om, hvad kunne de godt tænke sig? Hvad tænder dem? Hvordan lærer de os mest? Og det lytter vi selvfølgelig også til, men det er os, der tager den sidste beslutning. Ja, det er det. Så der kommer eleverne lidt i undertal her, men så tænker jeg på, de er ude at få sponsorer, og hvad ved jeg, fordi I starter med en nulprojekt, nul budget, har jeg ladt mig fortælle her. Hvor meget impuls har I givet dem? Jamen, alt det her, det har de lavet helt selv. De har selv været ude og skaffe sponsorer, og har ringet rundt og skrevet ud til dem osv. Det har de helt stået for, så den ære kan vi slet ikke tage. Det er eleverne helt selv, der har stået for det. Så indtil nu, så vil du betegne eventen som en succes her med de sidste 60 år, kan man egentlig godt sige, de reklamerer med dernede. Ja, det er en kæmpe succes. Det er det. Kæmpe succes. Så jo, det er det. Man kan godt sige, at en af de butikker, der er, den er lidt skilles ud fra de andre, fordi det er jo tøj. Ja. Og det er både til drenge og piger, mænd og kvinder og hvad vi altid kan komme efter. Hvor kom den idé fra, at det skulle være drisketøj? Jamen ideen med alt vores tøj, det kom egentlig fra, at vi startede med at have det her projekt her på skolen. Og så fandt vi ud af, hvad for nogle afdelinger det var, vi skulle have. Der snakkede vi om, at vi skulle have en kommunalafdeling, der er herovre bagved, og så vores diverse, og så kom vi ind på tøj. Inden på tøj, der fandt vi ud af, hvad det var, vi skulle have for noget. Og det var, der fandt vi ud af, at det skulle være for Nielsens og så for Fashion Supply. Fordi vi havde nogle friske unge elever herinde fra klassen fra vores hold, der havde kontakter til de her steder. Så det har været forholdsvis nemt at få dem med på ideen? Jeg vil ikke sige, at det har været nemt. Der har også været rigtig, rigtig mange udfordringer i det. Fordi man skal også diskutere om prisen og sådan noget. Hvordan det er, man får det, og hvornår det er, man skal betale og levere varen tilbage. Og netop det med at levere varen tilbage, fordi jeg ved jo, I går ud fra et nulbudget, og I har ingen penge at komme ud med. Hvordan har de to forretninger så egentlig stillet sig med hensyn til, at jamen, I skal først afregne og levere tilbage det, der mangler? Jamen, det er egentlig ikke, fordi der har været så store problemer med det. Vi fik sådan en seddel, som vi kunne aflevere til dem, hvor vi skrev alle priserne ned og sådan noget, hvad de købte til indkøbspris, og hvad de skulle have for, at vi solgte tøjet. Og det gjorde så, at vi fik lavet den her aftale med, at når vi har solgt tøjet, så tæller vi alle de tøjmærker op, det er, vi har solgt. Og så afregner vi med dem bagefter med alt det, vi har af det tøjvarer og kolonial og diverse varer, vi har solgt igennem hele dagen. Så det skulle også gerne give en god overskud. Hvad regner du med, I får sådan et overskud? Altså, der har jo været en rekord her på 69.000 på skolen, og det er jo så for begge butikker og caféer og pølsevogner det hele, så... Selvfølgelig håber vi da på, at vi kan slå det hele, så vi kan få et brag af en galafest.
Og den gallefest, det er, når sæsonen den over, eksamen er overstået og det hele? Den ligger, jeg kan ikke lige helt huske, hvornår den ligger. Den ligger her omkring i maj, så det er lige inden eksamenerne. Så tænker jeg også på her, alt det I laver her, der kommer nogle sensorer ud. Det er jo en form for eksamen, I er til i dag her. Ja. Er I blevet bedømt? Nej, vi er ikke blevet bedømt endnu. Det er noget, vores lærere de er i gang med at gøre. Så de bedømmer os igennem arbejdet, vi har igennem hele dagen, og så alt det, vi har arbejdet med de sidste 2 uger. Og så skal vi op til en eksamen på torsdag og på fredag og fortælle om, hvad det er, vi har lavet. Nu her den overhøring, der skal være, for jeg har set, der går 2 lærere rundt og hører. Er I vel forberedt på den, sådan I ved nøjagtigt, sådan nogenlunde, hvad I skal svare, når de spørger? Vi er 100% velforberedt, ja. Det har noget at gøre med det vores gode samarbejde, vi har haft på mit hold, og dem, jeg har sat i gang med deres opgaver, og de afdelingsledere, vi har, der har været rigtig, rigtig gode til at informere deres medarbejdere, så vi har kunnet nå det hele og vores deadlines. Så ja. Så det har været lidt af en udfordring, men hvor stor betydning har det egentlig for jer, at det er det sidste år, I får lov at lave sådan en event? Selvfølgelig så har det en rigtig, rigtig stor betydning, fordi vi også gerne vil have det her med, at nu er det jo det sidste år, vi gør det, så det er os, der skal give det her, og så sætte den høje standard, og så vise, hvordan det faktisk er, man laver det hele og gør det hele. Så 2016, det bliver ikke tid til at forbedre omsætningen og overskuddet? Nej, desværre, fordi den nye skolereform har jo lavet det hele om, så det er sidste gang, det her det er her måske. Man kan sige, at en af dem, der skal eller har eksamineret eleverne i deres man kan sige, branche og fagkundskab, det er dig, Allan. Ja. Hvad er det, du spørger dem om, og hvad skal eleverne vide for at tage 2 spørgsmål? Eleverne har jo i grupper valgt et emne, som de vil præsentere tidens tendenser indenfor. Og som man kan se, når man bevæger sig rundt, så er det mange forskellige emner, eleverne har valgt. Og her skal de så forberede en præsentation af deres emne. Og da det hedder tidens tendenser, handler det om, at de skal præsentere et emne inden for 4 årtier. Og så skal de vælge nutiden, og de skal vælge fremtiden. De laver en præsentation, og så vurderer vi det jo lige i forhold til, hvordan de præsenterer deres emne. Hvor godt et blikfang de har, deres evne til at komme ud over rampen og komme ud til gæsterne, ikke også, og tiltrække nogle gæster til deres stand. Ja, også fordi nu har jeg stået sådan og smuglyttet bag ved nogle af jer, der har været ude her, og jamen, de skal jo have noget baggrundsviden med hensyn til, hvad er det for noget, man har, ikke? For eksempel slik, altså, hvad er farligt, og hvad er ufarligt, og hvad er det lavet af, og hvordan skal det håndteres, alt sådan noget, og hvordan har eleverne været der inden for de forskellige brancher? Jamen, de sætter sig jo ind i deres emne så godt, som de nu kan, ikke også, og bruger alle medierne, de er jo verdensmestre i internettet og sociale medier og Facebook, så de bruger jo alle de muligheder, de har. Vi har jo også et bibliotek. Det eksisterer jo også stadigvæk, at de kan tage fat i en bibliotekar og gå lidt mere målrettet til værks måske. Så det handler om at søge en masse information og sætte sig godt ind i emnet. Og jeres gængse spørgsmål, hvad har de været til eleverne? Jamen, vi stiller jo lidt uddybende, lidt kritiske spørgsmål, ikke også? Men jo mere selvkørende eleverne er, jo bedre er det selvfølgelig. Har de så været velformulerende rundt i de forskellige, man kan godt sige, afdelinger, som de præsenterer? Ja, nu har vi lige afsluttet vores eksamination rundt omkring ved standen, og det vi har set og det vi har hørt, det synes vi faktisk i stor træk var rigtig fint. Ja. Og hvordan fremgår det? Går det ind i deres objektive, man kan godt sige, objektiv i deres indflydelse på endelig års karakter? Ja, så det er jo et projekt på lige fod med mange andre projekter, og det her det er jo så et temaprojekt, som hedder Tidens Tendenser. Så det indgår jo også på lige fod med andre eksamener. Så det kan jo også fremgå af eksamensbevis. Det kan påvirke deres sluteksamen? Det kommer på deres eksamensbevis, men det er jo ikke noget, der får store konsekvenser for dem, altså, hvis ikke man består. Altså, det er jo et projekt, som så mange andre projekter, kan man sige. Så det har været lærerig for jer, der har været rundt og eksamineret? Ja, det synes jeg, og man oplever jo de elever, som måske ikke er så boglige, at de kommer ud på en helt anden måde her og viser, hvad de kan, ikke også? Jeg appellerer til kreativiteten og engagementet, og så vi ser nogle helt andre præstationer her. Ikke? Hvad har du lært af det i dag? Jamen, jeg har lært nogle andre elever at kende på en anden måde, kan man sige. Jamen, også deres baggrundsvin. At de formår at sætte sig godt ind i emnerne, ikke også? Og jeg har også lært noget nyt, ja. Det har jeg. Helt bestemt.